du får at vide, du hedder William. Nå. Så det for kærligt. Så du det ikke? Du skal se det, William. Skal hun blive på ad? Fremme om, Marty! Det kan være lidt mere end en jetpack. Det er en anden måde, han måske. Hvad gør det? Det er nok sådan, det er. Det er lidt.